hunden, og så skal I line op i en stor rundkreds og holde god afstand til de andre hunde, så ikke der er nogen, der lige bliver sådan lige lidt for presset. Så Signe, hvis du går derud, så kan du ud en af gangen, så vi kan se. Den første bær tør ind. Kan gerne komme ud. Jeg kommer lige rundt og kilder.